flygtningen til fods, observeret ved grænse B43, mulig bevæbnet. Gentager, 3-4 flygtningen til fods, observeret ved grænse B43, mulig bevæbnet. Ja, har vi det sgu meget godt. What are you fucking about? Stop! Hey. Mm. Næste gang, så kommer de med våben. Hey. Mm. Så den der, det eneste, der kan være der. Okay? Mm. Ja. Akut brug for assistance ved post B47. Syv stærk bevæbning på åbningen. Alt rådighed i menneske. Stop! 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 ID. Nej. Så kan du ikke gå forbi det. Det ved du også godt. Stop! Thank you.
Har du prøvet at skyde nogen før, Abda? Må gå nu. Hvor, kan du ikke komme herover? Jeg vil gerne, at du kommer herover. Trisbjerg skole? Ja. Tænk nok, jeg havde set dig før. Så du er fra Trisbjerg? Akkurat. Du ved godt, der ikke er nogen, der vil opdage, hvis jeg går den grænse, ikke? De slår mig ihjel, hvis jeg lader dig gå. Nu går du altså. Har ikke nogen, der drikker dig? Hvad fanden forventer du af mig? Der er ikke noget, jeg kan gøre for dig. Skrid med dig. Skrid.